Mizuno Wave Horizon 4. Her har vi damemodellen, og her har vi herremodellen. Mizuno Horizon er en sko, som jeg har været personligt rigtig, rigtig glad for selv. Jeg har løbet i nogle tidligere versioner og været rigtig, rigtig glad for den. Men version 4, synes jeg, absolut er den bedste udgave af en Horizon, der nogensinde har været. Det er der flere årsager til. Den ene årsag er, at den er blevet en lille smule lettere end de tidligere versioner, jeg har løbet i. Og det synes jeg er rigtig, rigtig rart. Specielt når jeg er en lidt lettere løber, der pronerer rigtig, rigtig meget. Da vi har ofte været vant til at skulle have en rigtig, rigtig stiv og en tung sko, når man har en kraftig overpronation. Men det her, der får du altså en sko, som ikke føles tung på foden, men meget, meget, meget stabil og meget stødeabsorberende. Horizon 4 har fået den her trekomponente mellemsole, som man også kender det fra Wave Sky, deres top neutral sko. Det er sådan en mellemsole, som har det her X-Pop materiale, som minder lidt om Adidas Boost, hvis man kender det, som meget, meget sådan fjedrende, meget responsivt. Så du får både en sko, hvor du får noget blødhed fra deres Euphoric stødeabsorbering, men så får du også det her lidt mere responsive materiale i skoen. Og det synes jeg fungerer rigtig godt, specielt på en lidt længere tempotur, hvor man gerne vil blive stabil og støttet af skoen, men samtidig også gerne have noget respons i skoen. Skoen kan holde til rigtig, rigtig mange kilometer. Der er rigtig, rigtig mange løbekilometer i skoen, så uanset om du løber på hårdt eller blødt underlag, eller om du løber kort eller lange ture, så er Horizon 4 en fantastisk sko. Men det er altså Mizuno Wave Horizon 4.